jeg ikke prøve det? Jeg kan ikke, hvis vi begge to stiger. Nu kan Trine også trykke stop. Jeg skal trykke videre. Må jeg ikke lige? Ja, må jeg spille? Nej. Stop lige. Stop lige. Det er for jeg. Hvad står det? Det er det lige nu. Hvad skulle det til, far? Nej! Jo! Må du ikke stikke og stykke? Skal du selv tale for et nyt? Du selv skyld i det. Bare smil jo. Det er godt at smile til kameraet. Bare smil til kameraet. Nej, du skal ikke ødelægge det. Det koster penge sådan noget. Stop i dit hus, George. Jeg kan bare gøre noget med musen. Lad være, eller jeg smadrer jeres kranje, mand.